Lad os vise hinanden, at vi kan gøre en fucking forskel. Vi har muligheden for at støtte Owen. At det, vi tænker her, det vi mærker her, bliver virkeligt herude. Lad os komme i gang. Hej bror. Velkommen til BrorTube. Velkommen tilbage til BrorTube. Glædelig jul. Det er en fantastisk tid. Den rummer så mange muligheder. Det er tiden, hvor vi kommer sammen. Hvor vi lader kærligheden flyde ud af hjertet. Og bare hygger os og har det godt. Det er også tiden, hvor vi virkelig, virkelig gør noget for hinanden. Tak fordi du er her. Tiden er kommet, hvor vi for første gang sammen kan vise, at vi vil noget i verden. At vi vil gøre en forskel. Der er lavet en indsamling nu til Owen, vores bror i Gambia. Owen, som jeg fortalte om i den sidste video også, han er 17 år gammel. Han forsørger sin familie. Han henter brænden hver dag for at tjene nogle få, det er ikke kroner de har, et eller andet, gambiansk valuta, til at give sin familie mad. De er på vej til at blive smidt ud af deres hjem i 2020. Hans far er død, og hans mor er handicappet, sidder i sengen hele dagen. Han har også en lille søster. Du ser lige her et klip af, hvordan Owen selv fortæller om sin situation, imens han er sammen med sin mor. Så får du lige et lille indblik i, hvad det er for en virkelighed, de har. Since I lost my father, the landlord, yeah, you know that my father is responsible for our renting. And now, since the loss of my father, that 2 years ago, we did not have help in our, and the landlord said we should move this compound right now. So I told him that if we move this compound, where will we go? And he told me that he will give me only 2 years. That is last year, and this year, that's last year. And next year, 2020, by March, we should move here. We are looking for help in anywhere we can get it. We really appreciate it. Please help us. You can see, my mom, she's disabled. The land is there for sale, and it costs $2,500. Please, we are looking for help in our. And anyone who can help us, your helping us kindly appreciate it. Thank you. And may God bless everybody. BrorTube rækker verden rundt. Vores brødre er alle steder, også i Gambia. Og bror, det jeg mener med, at det er din mulighed nu, det er, den her indsamling og det, vi kommer til at gøre for Owen, at vi kommer til at samle ind og sende penge til ham, så han kan købe land til sin familie, så de kan få et hjem og så de kan forsørge sig selv fremover. Vi ændrer altså livet for en familie, som er fuldstændig desperat nu og på vej til at blive smidt på gaden for at kæmpe for at overleve derude. Det er ubegribeligt for mig at forestille mig at være 17 år gammel og ikke have et øjeblik til at tænke på noget som helst andet end overlevelse for familien og bære hele ansvaret selv. Men det er ikke desto mindre hans virkelighed, og alligevel så gør han det bedste han kan for at være positiv. Så alle brødre, vi har muligheden for at støtte Owen. Og det jeg mener med, at du også har muligheden, det er ikke nødvendigvis at du skal bruge en masse penge på det, fordi jeg ved, det er ikke sikkert at du lige har det. Og det er også okay. Men du kan hjælpe med at udbrede det. Enten så kan du dele videoen her, eller et link på Facebook, eller Instagram, eller et eller andet. Men du kan også fremlægge det som dit eget, fordi Owen er lige så meget din bror. Så det kan også være at sige, mor og far, min bror i Gambia har brug for hjælp. Hvis der er nogen af jer, som har lyst til at støtte ham, så vil det gøre en kæmpe forskel. Og dele det ud, hvor end man kan i sin familie, og vi er alle sammen samlet her i julen. Tit. Lad os vise hinanden, at vi kan gøre en fucking forskel. En ting er, at vi opnår, at Owen han får det her land, og familien de kommer til at overleve og klare sig. Og have det godt. Have lov til at have det godt, i stedet for at hver dag er en struggle og en tvivl om, hvordan man skal klare sig. Noget andet er, at også du får oplevelsen af at se,
at du kan gøre en forskel i verden. Prøv at mærke ind i en gang. Hvordan vil det føles, hvis du ser, hvis du ved, at din indsats var medvirkende til at ændre livet for mennesker? Det er jo lige meget, hvem de er og hvor de er. Hvad vil det gøre? Og jeg kan sige dig, jeg tror, at det vil gøre noget virkelig fedt. Jeg gentog lige den her, fordi jeg bandede før, og det klippede jeg ud. Vi viser hinanden og os selv, at det vi tænker her, det vi mærker her, bliver virkeligt herude, når vi gør indsatsen, når vi gør det, der skal til. Det er det, vi gør. Det er det, Brorship handler om. Og det er det, du kan være lige så meget en del af, som du har lyst. Det du er en del af lige nu, når du sidder og ser det. Så hvad så, bror? Jeg kommer til at køre på ind til det her, det er samlet. Og du er så velkommen til at være med. Lad os gøre det sammen, det her. Og lad os fejre det, når vi er færdige. Når vi har samlet det sammen. Lad det bare være startskud til, at vi kæmper for vores drømme, og vi gør det, der skal til. Det her, det er en brødreting. Det er, at vi hjælper hinanden der, hvor der er brug for det. Næste gang, bror, der er det måske din drøm. Der er det måske din drøm, vi samles om, for at gøre til virkelighed. Og jeg gider ikke stå og være ked af. Jeg gider ikke stå og føle mig trygt og klemt over, at min bror i Gambia har det af helvede til. Meget hellere, så vil jeg være der, hvor jeg er nu, hvor jeg mærker fællesskabet og energien og styrken i at gøre noget ved det, og så gøre noget ved det sammen med dig. Så bror, lad os komme i gang. Del det ud, det her. Lad os vise verden, at brødre, der går sammen, vi kan gøre hvad som helst.